Se mig. Han spiller på. Nej. Hvad siger du, piller han på? Nej, ikke den store, der bliver splaskvåd. Ej, den der store, der bliver helt våd, sagde det. Kan vi ikke... Se, bare mere. Hvad i helvede, hund. Voldelig. Ja, det er det, jeg siger. Prøv at tage den af ham. Nu er han jo fri, så... Giv mig den på! Den porre? Er det en porre? En porre? Det er da en porre. Du skal ikke en porre. Ja, det er ikke en porre. Hvad fanden laver der en porre ned i vandet? Jeg tror måske, det er sådan en gumhammer. Ja, det tror jeg også. Det er sådan, det fik jeg ikke taget et billede af. Der blev også sgu da våd. Se, hvad laver du? Du er pladsvåd, mand. Vil du ikke have den snor af? Nej. Jeg vil hellere snuble i den. Ej. Prøv at se, master. Se, master. Nej, ja, du er blevet lidt beskidt. Totalt varmt barn. Hvad sker der for dig? Ej, hvor du... Simba, du tager en porre til. Porre. Sit. Ej, det gør du ikke. Hvad har jeg ikke taget den der snor af? Ej, Sanne, hvor fanden blev den? Du skal lige blive væk. Så skal du altså ud og svømme. Nej, der er en fisk. Ej, hør. Hvad fanden det, der siger sådan? Tag lige den fisk. Tag lige den snor, hedder det. Prøv lige at høre. Jeg kunne godt høre det. Det ved jeg ikke. Det var en stor frø. Tag porren. Tag porren. Nej, Sanne, han falder i vandet. Hvad så der ham før? Og så med den sele på, det er ikke så fedt. Han fandt ud af, at der var dybt før. Ja, det er nok derfor, han ikke lige skal helt ned i det. Ej, kan jeg ikke bare tage ham nu? Og jeg går op, det er kvikstand. Ej, Sanne, det se. Se, hvad kom her? Han kan finde ud af, at jeg kan svømme nu. Simba, kom her. Satan da. Man kan sige, at han har fået dampet af mig. Ej, det er sindssygt. Han har også lige været på stranden her i søndags. Det kunne han ned, og mig godt lide. Skal han svømme? Ja, det vidste han da ikke, han kunne, fordi han så, at jeg må ikke komme ud af de pinde, Michael kastede. Fuck, mand. Ej, hvor er det jo bare damp. Det endda smutter han også lige ned imellem. Ja. Se, smut, det der. Hørte du den der frølyd? Ja, det hørte jeg godt. Har du fanget fisk? Han falder i. Mosevand. Det skal det hjælpe på. Nej, han skal sgu ikke i bad.